Jeg hedder Pernille Bonnor, og jeg er scientific konsulent i Mental Research and Development, og jeg har netop deltaget på kurset Klinisk Projektledelse, modul 1. Jeg synes, det vigtigste, jeg har fået af det her kursus, det er helt sikkert den hands-on læring i forhold til de projektledelsesværktøjer, jeg allerede kender en lille smule til, men nu på kliniske projekter. Det er virkelig noget, jeg har lært og taget med fra det her projekt. Jeg vil helt klart anbefale det her kursus til fagfolk inden for kliniske studier eller klinisk udvikling, som måske mangler nogle værktøjer til projektledelse. Men udover det, så vil jeg også anbefale kurset til folk som mig, som måske har noget erfaring inden for projektledelse, men mangler det her kliniske aspekt. Så nogen, der mangler det at prøve at lave klinisk projektledelse, men godt kender til projektledelse. Jeg har valgt at tage Atriums kliniske projektlederuddannelse, fordi jeg jo først og fremmest har en stor interesse inden for kliniske studier og klinisk udvikling. Og netop derfor så kunne jeg jo rigtig godt tænke mig at udvide den toolbox, som vi i forvejen har hos Emendo, hvor jeg arbejder, så vi på længere sigt kan tage projekter ind inden for det kliniske. Jeg har oplevet den her undervisning meget inddragende. Hver eneste gang, vi er blevet introduceret til en metode eller et værktøj, så har vi fået lov til at gå ud og arbejde med det her værktøj. Så hele fokuset har været omkring at arbejde på virkelige kliniske projekter. Der har været en virkelig god tråd mellem teorien og det praktiske, hvilket skiller sig ud fra mange andre kurser, jeg har været på med projektledelse.